Sådan. Så altså, hvis I har prisen på en vare uden moms, så starter jeg lige med at lave en regnemaskine, der kan gøre det ved at sætte nogle pæne tal ind. Så jeg har en pris her, det er uden moms, jeg sætter bare 100 kroner ind, eller 1 kroner, et eller andet, I kan regne ud i hovedet. Så siger jeg, at momsen den er 25% i Danmark. Det skal man vide, men man skal ikke vide, hvad den er i Tyskland eller England eller et eller andet sted. Så den her kan laves om, men 25% i Danmark. Så skal man, når man lægger moms til, så tager du prisen uden moms og ganger med prisen med de 25. Så bliver det til 25 kroner. Og så plusser man de to her. Den der plus den her oppe. Det er den ene måde at gøre det på. Man kan også hernede skrive, bruge sum-muligheden. I har den der sum-knap heroppe på oven. Det er tit, står der flere beløb deroppe af. Yes. Så det er 125 kroner med moms, I betaler. Og nu kan I så ændre de tal til det, som opgaven går ud på. Og det er meget vigtigt, at I kan have overblik over beregningen først, og så smider I det rigtige tal ind bagefter. Så nu sætter I jeres 769 kroner ind. Og det her kunne I jo ikke regne ud af hovedet. Så kan man altid gøre det pænere, sætte farver på, sætte linjer ind, sætte afrundinger og den slags ting. Jamen, vil vi for eksempel afrunde til nærmeste krone eller til 2 øre alle steder? Det kan man altid gøre bagefter. Gør det pænt. Husk, kroner er altid enten med 2 decimaler efter komma eller med ingen decimaler efter komma. Det er aldrig med 1 eller 3. Det er altid med 2. Eller nogen 0. Yes. Nu kommer den opgave, som de fleste af jer laver fejl i. Det er, hvis man regner den modsatte vej. Hvis jeg har en vare med moms. Og den vare, den bare for nemheds skyld, så siger jeg, at den koster 100 kroner igen. Så har vi momsen. Det er stadig 25%. Og så er det vare uden moms. Ah, det var ikke moms. Det var moms. Og det er uden. Det går rigtig godt i dag. Det er godt, det er dansk lærer. Okay. Det I så op i den øverste, det er, at man tager 100%, ligger 25% til og har 125%. Så den øverste, den var 100%. Den dernede, den bliver så 125%. Er det ikke rigtigt? Hvis man har momsen her, ligger 25% til, så var den her jo 125%. Er den ikke rigtigt? Og den hernede, det er 100%. Ja, fordi lige nu skal vi til at trække momsen fra. Så det vi skal tænke hele tiden, det er, at den der op, den er 125, den er 25, den er 100. Okay, så hvad er 25% ud af 125%? Hvordan finder jeg ud af det? Ja. Hvad? 100 divideret med undskyld. Faktisk med 125. Fordi så har jeg 1, ja. 100 gange 25, divideret med 100. Nej, divideret med, det er stadig, det er jo det der er 125. Så om vi ganger eller dividerer først, det er lidt ligegyldigt. Men det er rigtigt, vi skal både gange og dividere. Det ganger med 125. Nej, vi finder først 1%. Ja. Så vi tager 100 og dividerer med 125. Så ved vi, hvad 1% er. Og så ganger vi med 25. Er I med? Det giver 20 kroner. Skal vi lige, så tjekker vi lige efter herop. Hvis det en vare uden moms, det blev 25 kroner, det giver 125. Så hvis jeg ændrer den der til 125 kroner. Er det så ikke 25 kroner i moms, vi har betalt? Det her, det er jo bare den modsatte af den over. Er det ikke det? Jo. Hun er 525 kroner.
25 kroner. Så den virker i hvert fald. Nu skriver jeg lige formen en gang til hernede. Altså jeg tager limet, og så er det ligegyldigt, om man ganger eller dividerer først. Så du foreslår, man ganger med de 25 først, for eksempel. Det er jo sådan, I har gjort før. Jeg ganger med de 25%, men jeg har fået 25%, det er den mest almindelige fejl. Nu har jeg fået 25% ud af 125. Jeg ser det. Lige pludselig betaler jeg for meget i moms. Det er jo mere end de 25 kroner heroppe. Så jeg bliver nødt til at dividere med de 125%. Ja, det er lidt mening. Så bliver det 25 kroner. Og hernede skal jeg minuse. Så nu har jeg ved den her beregning herinde, det er den der bliver mest giver flest problemer. Det er den måde, I har lært, måske på G-niveau, hvis I har lavet på den her måde. Når vi kommer til E og D-niveau, så lærer vi en formel, noget med 1 plus et eller andet. Der er nogen af jer, der allerede ved 1 plus noget med procenten. Har I hørt om det før? Det er der nogen, der nikker, nogle få, der nikker i 1 plus procenten, at den måde at regne på. Ja, det ser vi på næste gang, fordi det kan måske løse problemet for dig. Okay. Jeg har optaget, som sagt, det her, så jeg skal nok lægge den her ind. Og så når I har jeres udregning, så kan I altså ændre tallet, og I har brugt med pæne tal. Nu begynder jeg at blive irriterende, fordi at i andre lande har man jo andre typer moms. Altså moms, der er en anden procent, end vi har. Så hvis det her, det var 19%, er det ikke i Storbritannien 19%? I Tyskland er det 19%. Så er det jo 19 kroner, man skal betale i moms. Og så er det ikke 125%, så er det 119%. Er I med på det? Så skal den der også laves om til 119%. Og den der skal laves om til 19%. Så nu har jeg altså lavet den her formel, og det her tal skal så laves om til den der op. Nu har jeg altså lavet en formel, hvor selv hvis jeg bare ændrede, altså det eneste jeg ændrede herinde, det var bare at ændre procenten. Jeg ændrede bare procenterne herinde, så virker min formel stadigvæk. Så den sidste del af det her, det er, nu ændrer jeg lige tilbage til det danske. Og det er fordi, nogle af jer, I har jo lært det her med, at man lægger 25% til, og man trækker 20% fra. Er I med på det? Nu leger vi lige, at det øverste beløb her, det var 100%. Et kort øjeblik. Det skriver jeg lige herover, at den øverste, den er 100%. Hvor meget er det her beløb ud af det her så? Hvor mange procent er det? Delen divideret med det hele. Så jeg tager delen divideret med det hele. Så ved jeg, hvor mange procent det er. Så ved jeg, at det der det er 20%. Så lige pludselig, det der med, at man trækker 20% fra, det er fordi, hvis man ser prisen med moms som 100%, så er det fuldstændig rigtigt. Så det er det samme som at trække 20% fra. Det er det samme som at finde 25% ud af 125%. 20% ud af 100% er det samme som 25% ud af 100%. Det er lidt mening. Det er lidt ligesom 2/4 af det samme som en halv. Det er bare to forskellige måder at skrive det samme på. Man får ikke mere kage af at skære langt flere stykker. Det er det samme mængde kage. Man har bare mulighed for at dele det ud til flere mennesker. I mener det. I forstår det godt? Ned? Yes. Og hvad bliver det sidste tal hernede? Varen uden moms, hvis vi startede? Nej, hvis vi starter med, at varen med moms er 100%,
varen momsen. Den er 20%. Hvad er varen så uden moms? Minus. Så minus. Jamen, sagde... Hvad sagde... Hvem var der? Du sagde, eller hvad? Så vi minus om varen, det kan ikke nemlig godt regne ud i hovedet, kan ikke? Ja. Så det her, det er når man går fra varen med moms, og den her vej ned. Og I må gerne lave sådan en her, der bare altid virker, og så copy-paste den ind i opgaver. I må gerne kopiere alt det her ind i jeres opgave, og så bare sætte de rigtige tal ind, de tal, som I har brug for.